Hej. Vi prøver lige igen. Ej, jeg er gammel. Nå. Kort. Hvis du kunne gå væk, fordi så kigger jeg nu kun i kameraet, og så dine øjne ikke er irriterende. Jeg har sådan en... Jeg har OCD med den der. Ja, det kan jeg godt stå. Jeg har sådan... Så lægger du din. Ej, vi skal lige cut her. Fuck. Og kom op og sidde. Ja, så får du ikke det sidste med, når du sidder op. Cut.